haben sich immer gestritten. Das war nie eine Freundschaft. Und erst letztes Jahr, Ende Saison, war das ein Paar gewesen. Jeg tror altid, det har været sådan en drøm for vores forældre, at vi skulle være sammen, og så vi vokset op sammen. Og Amalus far og jeg har i de seneste 4-5 år stået sådan og leget lidt med tanken. Tænk, hvis der kunne blive et par ud af dem. De beiden, wenn sie sich gut verstehen würden, ganz Europa erobern. Dyb vejrtrækning her. Hun har bare røvret mig hele tiden. Vi er fandme ikke afhængige af dem. Wenn die nicht zusammenkommen, ist es fertig mit Arena. Und das ist sehr, sehr schlimm. Das ist unglaublich, ja. Lad os smide den ud. Für die Zukunft. Aber irgendwo auf einen Tag ist alles weg.